Yep, what up boys, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, hvor vi i dag skal åbne, som I kan se på skærmen her, 39 pakker. Det er selvfølgelig ikke alle sammen af dem, der er vanvittigt gode, der er nogle random lorte bronzepakker ind imellem. Men der er også udover det nogle, for eksempel den her 15 gange, hvad er det, 83 plus, eller hvad, jeg kan ikke huske det, og en 90 plus, enten, hvad var det, Team of the Year, eller Prime Icon, eller sådan noget, der var et eller andet Icon Player Pick, der kom ud, eller Icon Pack, eller whatever. Faktum er, det bliver insane det her, I promise you. I vil gerne se det her. Kunne du også godt tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins? Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke buymmog.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden Krause the Checkout, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så ja, lad os hoppe ind en gang, og igen, vi kan se pakkerne for os her. Vi kan selvfølgelig se alle pakkerne til gangen, fordi EA stadig ikke åbenbart ikke kan finde ud af at lave et ordentligt spil, hvor du kan se mere end 30 pakker ad gangen. Men vi kan se, hvis vi springer igennem her, der er rimelig mange gode. Der er selvfølgelig også min, Foot Champions Award. Det er faktisk det, jeg skal gå op i dag. Så dem er der også. Så der i blandt kan I se, f.eks. en Premium Team of the Week pakke. Okay, spændende. Vi har den her, ja. 15 spillere med 83 plus, og så er der også den her. Der er altså mere godt end det, I promise. For eksempel det her, vi kan se som sagt min Foot Champions Rewards. Vi har to med almindelige Foot Champions Player Picks. Jeg fik 9 wins, stille og roligt der, ikke så meget der. Og så har vi altså de her klassiske også, hvor du kan vælge mellem nogle forskellige guldspillere. Vi har den her første åbenbart 1-3, 81 plus. Jeg tror jeg fik den fra den der nye SBC, der er kommet i forbindelse med Trophy Titan. Så lad os se. Damn, okay, vi tager det ud med en 88 Tony Kroos. Det er faktisk vanvittigt godt for et 81 plus Player Pick. Ved du hvad, det siger vi da ikke nej tak til. Det er en god start. Vældig god start. Lad os håbe, det ikke går ned ad bakke herfra. Lad os tage det næste player pick. Vi får en typisk Rüdiger. Vi kører noget Real Madrid og tysk, åbenbart. Ja, sehr gut, meine Freund. Eller sådan noget i den stil. Anyways, vi tager det næste player pick. Og vi får en Nifit, brother. Vi får alle sådan hele tiden. Og det værste er sådan, altså igen, det der med, skulle man tage ham og så lige smide ham ind i en SBC, men på den anden side. Jeg gider ikke igennem alt det der. Vi får en typisk Fabinho. Det i sig selv er sådan set også super, super fint. Så ved du hvad? Ham tager vi sgu. Og vi hopper videre. Det har faktisk været sindssygt godt det her so far. Okay, så ja. Så fik vi så præcis det, som jeg havde regnet med. Vi ville få to FIFA-spillede spillere. Vi tager en Rafael Leao. Nej, ved du hvad? Vi går med en par til, der er mere brug for de Premier League-spillere her. Men ellers var det, at vi kunne få en. Vi fik en 88, en 87, og så teknisk set en 89. Og så er det sådan. Det er en rimelig god høst, faktisk, ud fra de her picks, vil jeg sige. Ved du hvad? Så langt så godt. Det var faktisk en mere end godkendt start, det her. Jeg kan faktisk ikke engang, hvem der er i Team of the Week den her uge, inden vi lige hopper ind i de picks, jeg kan se. Vi har, okay, den eneste rigtig gode er Donnarumma. Det er det Team of the Week, der er ude den her uge. Resten, det er sådan, det er Lorenzo, 50k. Det er lige 37k-ish, Acuna, lidt under 50k, så. Igen, det er potentielt kun Donnarumma, der sådan vil være virkelig noget værd at få her. Men ja, vi starter ud med de her Foot Champions Player Picks. Lad os se, om der er noget godt. Iben, vi tager den første. Og lad os se, hvad I har tænkt sig at fodre os med. Vi tager en Surfis Buanga. Ved du hvad? Godt foder. Not bad. Og så har vi den sidste. Kan vi slutte af på bare et lille smule okay pick, please? EA, ved du hvad? En 87. Mario Alomoso igen, han går ikke for en skid. Ikke at det betyder noget alligevel, han er låst. Men kortet ser jo faktisk virkelig godt ud. Det ser faktisk ud til at være et vanvittigt kort det der. Super Trader igen, godt foder. I'll take it. Det der, igen, overvej lige, hvis vi så lige husker på, at jeg egentlig kunne have taget 89 Alisson her, hvis jeg ikke havde ham låst i klubben. Ja, nice. Så er det her jo faktisk, efter min mening, ikke vanvittigt godt. Men godkendt. Og med det, mine damer og herrer, så er det tid til at komme i gang med pakkerne igen. Vi scroller bare lige igennem her. Også fordi, jeg fik lige åbnet de der draft bullet pakker og sådan noget, jeg havde liggende. Og så kan I altså se her, mine damer og herrer. Det er et Prime Icon, Team of the Icon eller Foot Fantasy. Ej, kan det passe? Har der været Foot Fantasy? Nej, Foot Birthday, går jeg faktisk til at sige. Foot Birthday Icon, som er 90 plus. Jeg glæder mig rigtig meget til at åbne den pakke, men lad os lige vente lidt. Lad os lige komme igennem af de her pakker først, og lad os se, fordi der kan stadig ligge noget godt i nogle af de her pakker også. 2000 years later. Okay, jeg så lige åbnet en god håndfuld af pakkerne indtil videre. Vi er nede på 30 pakker, og hvis I vil se, hvad jeg har pakket, så her. Det her, det er, hvad jeg har pakket. Vent. Det er ingenting. Jeg har ikke pakket noget endnu. Goddammit, yeah. Vi har faktisk en pakke her, ved du hvad? 83 plus guaranteed i den her, så kan det jo kun blive godt, eller med andre ord, det kan kun blive en 83 spiller, vi får. Lad os se.
There you go. Hey, vi fik en walkout. Jeg skulle legit lige til at sige, vi har ikke fået noget, der har været ved at vise overhovedet før ham her. Og det er stadig, det er stadig lidt skidt. Det har faktisk været virkelig skuffende det her. Der har ikke været så meget, der har været ved at vise sjovt nok, som I nok har lagt mærke til siden. Det er det første IT her. Men ja, vi er legit nede på 20 pakker. Altså igen, det bedste der har været, det var så lige i mobile der. Ellers har der legit bare været, ja hvad er det ellers? 84 rated Mason Mount og Vlahovic har været det bedste so far. Men jeg vil også sige, igen, det har også været lidt halvskidt pakker noget af det. Det er altså nu, vi virkelig skal til at slå til. Der er 81 plus sjældne guldspillerpakker. Der er 84 plus, der er 11 spillere 81 plus. Det ser lidt bedre ud det her i hvert fald. Så lad os da bare krydse fingre for, at det kun går en vej herfra. Vi starter ud med en stjernespiller guldpakke. First up, let's go. Vi får et board. God start. Engelsk center midt. John Henderson. Okay. Jeg ved ikke, jeg er egentlig i mit hoved, har jeg tænkt, at det ville være meget bedre. Hvad sker der her? En FIFA Rated Matip. Igen, det er virkelig det bedste, vi kan vise. Det her er jo fra en, hvad fanden har det så været? En 2x81 plus spillerpakker. Jeg sidder jo så i hvert fald i sjov, fordi det er så elendigt. EA, please, altså step jeres game up. Igen, prøv at se nu, altså, det er så gode pakker, vi spiller. Det er tradable. Mange af dem er tradable. Prøv at se, hvad det er tradable alle sammen, fordi det er Food Championship Awards. Altså, come on, selv den her 50k pack her. Det kan simpelthen ikke passe. Okay, 13 pakker tilbage. Nu er vi nede på den her. 11 spiller 81 plus. Hvor vi altså, jeg går ud fra, ja det står der. Alle 11 kort er sjældne. Come on. Nu skal vi teste det op. Det har simpelthen været decideret håbløst. Der var vores player picks i starten, som var super super fint. Det var jeg virkelig glad for. Siden der har det været decideret elendigt. For en workout. God start. Tysk. Og det er Toni Kroos. Det er Toni Kroos. Vi har lige fået Toni Kroos. Oh nej, og han kan vel, er han så en tradable? Oh god. EA, det her det gør I ikke. Nej. EA, stop. Stop det her lige nu. Han er untradable. Vi fuck os. Trophy. Müller. Brother. Hvor mange gange har jeg ikke pækket ham i år? I'm so done. Og det vil så sige Toni Kroos. Oh, han var untradable. Thank the lord above. Seriøst, jeg er ikke engang religiøs. Men hvis der er en deroppe, tak for det, brother. Du har reddet mig i dag. Det var et okay pull for den der 11 gange 81 plus, at vi også fik sådan som Mendy og Müller og sådan noget i. Og faktisk, under alle omstændigheder, en virkelig, virkelig fornuftig pakke. Lad os fortsætte her. Vi har en sjældent guldspillerpakke. 84 plus. Oh ja. Yeah. Lad os se, hvad der gemmer sig. Come on. Engelsk. Er det Trent? Det var Trippier. Okay. Jeg blev baitet. Vi har en 50k pack nu. Altså, vi får et board den gang. Det skal lige siges. Det fik vi ikke i de andre pakker før det her. Vi fik, jeg tror det var Modric. En future for Kostic. Ja, igen, er det det bedste, vi kan præstere? En 50k pack EA. Er det virkelig det bedste, vi kan præstere? Jesus, man. Hvad så på den her? Jumbo pakke med sjældne spillere. 100k pack. 24 spillere. 24 guld. 24 sjældne. Vi tager en walkout til at starte med. Nej. Vi får sådan en god. Se, i det mindste, han er tradable. Den her pack er tradable. Igen. Jeg er mere og mere overbevist om, der sidder en eller anden deroppe. Altså, fordi at vi heldigvis endelig får en, der er tradable. Men det er også bare vildt igen, den her måde. Det er det samme spiller, du pakker om igen. Det var det samme med Müller, så det er Alisson. Alisson, jeg har fået ham 5 milliarder gange, altså. Og jeg fik ham også, jeg kunne have taget ham tidligere i hvert fald. Vi får en Brozovic. Det er faktisk nogle okay højrated spiller, det her. Vi har altså officielt tilbage nu en 50k pack. Vi har en 125k pack. Vi har vores Team of the Week pakke. 15 gange 83 plus. Og så selvfølgelig den helt store, som er den, vi åbner til aller sidst, som selvfølgelig er vores Icon pack. Så lad os starte ud med den her, I guess. Lad os tage de der to ganske mindre. Lad os tage 50k pakken først, 125k pakken bagefter. Hvis det er Kroos igen. Hvis det her er Kroos igen. Okay. Angriber. Vi tager en Mobile. Igen. Vi kan kun pick spillere, jeg har picket før. Af alle set, der er sådan 40 60 rated spillere. Jeg ved ikke, hvor mange 60 rated spillere der er. Men der er en del 60 rated spillere. At det kan lade sig gøre, at jeg kan få den samme igen, det er faktisk imponerende. Det er faktisk virkelig imponerende, det kan jeg gøre. Men anyways, vi tager den her 125k pack. 84 plus er garanteret. Lad os håbe. Og vi får noget godt her. Vi tager en walkout igen. Vi tager en, João Cancelo. Nå ja, selvfølgelig Bayern München. Jeg sad lige og tænkte, portugisisk Bayern München. Selvfølgelig João Cancelo, som jeg skifter dig til. Igen, 88 rated. Super, super fint. Der kan stadig ligge noget godt inde bagved. Please, show it to us. Nej, okay. Vi tager en Bonucci, som er den næstbedste, vel? Ja, okay. Og med det har vi altså tre
pakker tilbage. Lad os, I guess, vi bare starter ud med den her Premium Team of the Week pakke, fordi jeg forventer ærligt ikke. Igen, det er Donnarumma, der er det eneste rigtig gode, vi kan pakke. Resten er sådan lidt middelmodigt at best. Men det kan jo være, vi bliver positivt overrasket. Italiensk flag, kom med det. Okay, hvem fanden får vi så? En af fælde, vi får. My man hedder Smal. Allerede der, det er, jeg skulle til at sige, at et smalt W får. Nej, det er et kæmpe L faktisk. Fuck off, kæmpe L. What the hell? Hvad er det her? Vi får en kun ku. Holy shit, vi har en ku, nu har vi en kun ku. Altså de her navn her. Jeg sværger, det er sådan en AI-generated navn, der er sådan noget. Hvordan kan du... My brother hedder en kunku. Ja, vi har to pakker tilbage, mine damer og herrer. Det er så to banger-pakker. Det kan blive to potentielt banger-pakker. Lad os nu lige se. Vi starter ud med den her 15 spillere, 83 plus hele bundet. Lad os åbne den, og lad os se. Please, EA. Vi får engang et special card. Det er lidt skidt. Åh nej, hvad er det her? Du laver sjov. Oh my god, du laver sjov. Du fortæller om, at vi får 15 spillere, der er garanteret 83 plus. Og det bedste, de kan præstere, er en Fishery Chalanoglu. Oh my god, vi er blevet scammet. Brother, vi er blevet scammet. Oh my god, der var 3 Fishery spillere. Jeg har fået 12 3 spillere. Oh my god. Okay, jeg er faktisk sådan genuinely chok over, hvor dårligt det var. Hold da kæft, vi er blevet godt og grundigt rumbarberet i her. Well. Det tegner jeg ikke godt for den her. Vi igen Prime Icon. Team of the Icon. Foot Birthday Icon. Det her, det kan potentielt blive så vanvittigt godt, og det kan samtidig blive så utroligt skuffende. Ved du hvad? Lad os bare hoppe ud af det. Jeg har ærligt ingen... Okay, min hype døde fuldstændig efter den der katastrofale pakke. Kan vi please runde af på noget, der bare et eller andet, der bare sådan er okay, der kan bruges til et eller andet, I guess. Please. Please. Hvad får vi her? Vi får et Foot Birthday Icon. Okay. Vi tager en centerback, og vi tager en... Ronald Koeman. Wait, what the fuck? Ew, det er kinda hot, det der, er det ikke? 12-5 rated. Ronald Koeman, han går for 300k. Okay, jeg troede faktisk, han gik for mere. Jeg troede faktisk, han ville gå for mere. Altså, I mean, jeg synes, det er et godt kort. Jeg synes, kortet ser vanvittigt ud. What the fuck, bro? Er der 80 plus alle stats? 91 defense? Jeg ved ikke. I don't know what jeg var. Jeg var egentlig lidt hyped, da jeg pakkede ham først. Jeg var sådan et foot birthday... Bare generelt, det du får et foot birthday icon, synes jeg jo var en rimelig fornuftig start. I don't know. Okay, jeg havde egentlig troet, det var lidt bedre. Ved du hvad? Jeg tager det stadig gerne. Jeg føler at faktisk, det kunne have været meget dårligt, det her. Okay, fuck it, YOLO. Det kan godt være, at I egentlig har finesset os med den der 15x83 plus pick. Men jeg kan tydeligvis ikke styre mig selv. Så jeg har lavet den der 7 spillere, der er 84 plus. Hvis vi bliver shaftet her igen, altså, nej. Så, altså, prøv at høre, så må jeg bare tage hatten af for EA. Altså, så har det mig i posen, simpelthen. Lad os håbe, det kunne bare blive lidt, bare det er ikke, vi forventer, at det skal være fuldstændig vanvittigt. Men hvis jeg legit får sådan, igen, 5 spillere, der er 85 plus, og 2, der er 84 eller sådan noget, altså, så er jeg done. Please, kan vi få et eller andet godt? Vi tager en inform først, okay. Og vi tager ham der, Buongiorno Ono-markeren der, Buanga-markeren. Ja, det er jo, igen, det afhænger så af, hvad ligger bag? Hvad ligger bag nu? Men en superficialet Buanga, not bad dog. Lad os se, please, et eller andet, der bare er lidt decent. Ja, yeah, ja, yeah, okay, nej, igen, som vi kan se. 2, 85, og 3, 4, 4, der var 4 visualet, altså, igen, okay. Ja, det var ikke særlig godt. Oh well, det vil sige, det var den pakkeåbning, mine damer her. I don't know, det var, I guess, alright, og på nogle punkter, lidt af deprimerende faktisk, så ja, det opsummerer meget godt sådan generelt FIFA-oplevelsen, ligegyldigt hvad man laver faktisk, så ja, men det var det, mine damer her. Jeg håber, I nød den trods alt. Jeg synes, det var sjovt at lave, hvis jeg kan fortsætte med at lave de her icon packs af, fordi, I don't know, det er bare griner. Det er altid sjovt, og det er sjovt at optage, og det er sjovt at sidde og smække op, og det er sikkert sjovt for jer at sidde og se på det. Håber i hvert fald, det har været i den her omgang her, mine damer her. Tak fordi I så med alle sammen. Peace out!